Jorden følger en ellipseformet bane rundt om solen. Det betyder, at jorden her vil være tættere på solen, end den er herude for enderne. Den her bane er altså ellipseformet. Samtidig så er jorden, den har en hældning på 23 grader. Hvis hældningen var 0 grader, som jeg har sat den til nu, så vil dag og nat være lige lange. Jorden har en hældning på 23,44 grader. Det er den sat til her. Det gør, at når vi bor her på den nordlige halvkugle, hvor krydset er, så vil jorden om sommeren hælde ind imod solen. Det gør, at vi har længere dage, og at solen kommer mere lodret ind på jorden. Solstrålerne kommer mere lodret ind på jorden. Man kan så se, at hvis vi flytter det over til om efteråret, så begynder den nordlige halvkugle at pege væk fra solen. Når vi kommer helt til vinter, så peger den nordlige halvkugle helt væk fra solen. Det betyder, at solens strålers vinkel er lavere. De kommer herindefra, og de er meget lavere. Og det betyder også, at dagene er kortere. Det betyder, at det så er modsat på den sydlige halvdel. At hvis man nu boede hernede i New Zealand for eksempel, så har de modsat årstider af den nordlige halvkugle. Så hernede, der kan den komme, der er solen, dagene er lidt længere når vi har vinter, der har de sommer, og dagene er længere, og solstrålerne har en vinkel, der er mere lodret. Det er jordens rotation om sin egen akse, der gør, at der er dag og nat, og det er vinklen på aksen, som gør, at der er forskel på længden af dag og nat. Til sammenligning kan vi kigge på Venus, som har en lignende rotation og har en aksevinkel på 2 grader. Det betyder, at den vender stort set lige op og ned, så dag og nat er lige lang på planeten Venus. Og det betyder også, at der vil være mindre forskel på sommer og vinter. Uranus derimod, som har en vinkel på 86 grader, så det betyder, at den er næsten vinkelret på på Venus akse, roterer også, og der betyder det, at her vil der simpelthen være, når vi har sommer, så vil man have dag hele døgnet rundt. Solens stråler vil stå meget vinkelret på, men når man når hen til vinter, så vil man have et halvt år her med vinter og mørke. Natten varer simpelthen meget længere, fordi at der kommer solens stråler når overhovedet ikke op til den nordlige halvkugle, hvis vi snakker Uranus.